alle sammen og her tilbage igen. Vi spiller Minecraft. Ja. Inde på en server, som det hedder DDP, tror jeg det er, den hedder. Ja. Jeg er ikke dansker, jo det er jeg, men jeg har fået en nyt skin. Ja, jeg har en mor, som der er tysker. Tror jeg cirka, ja. Halv tysker eller helt tysker, ved jeg ikke. Ja, så ja. Hende har jeg så lært at se YouTube fra som tysker, så der er en, der hedder Alphastein. Ja, han er en meget kendt YouTuber, så jeg tænkte mig, hvorfor ikke tager bare lige hans skin. Og lige før, han er en sten. Han er så god til at camouflere sig. Okay, næsten. Altså, lige før stod jeg bare dernede og chillede uden rustning eller sådan noget. Easy. Jamen, jeg tror vi skal spille lidt Kit PvP og vent lige. Så skal vi lige prøve noget. Og jeg har bare lavet mig et nyt navn, men ja, er det ikke? Nej, det var her. Jeg stod og chillede sådan her hele dagen. Der var ingen, der så mig. Jeg stod endda sådan her, så sådan man kunne se mit navn. Sådan her stod jeg hele tiden. Der var ingen, der så mig. Nu kommer sådan en diamantmand, han hypper direkte forbi mig. Oh my god, det var så sjovt, vil jeg bare sige. Og så her vi også en freak nu. Oh shit. Nej, jeg blev nok der. Nej, jeg lige lærte, at jeg ikke skal slå ud efter menneskerne. Og jeg spiller ved et eller andet. Okay. Okay, et liv, ikke dårligt. Okay, nej, tak. Okay, lad os prøve det igen. Jeg er sådan set tæt på at dø af mad. Heal. Godt, jeg får healet mig. Og sådan her. Så har jeg sådan noget. Her. Okay, bare stå chill her. Shit. Oh my god. Det er så creepy. Lad os bare lige stå her sådan et minut. Så cirka. Okay. Okay. Alfa. I funaskerne. Shit. Jeg har ikke nummer. Jeg bruger så meget nu. Det er derfor jeg dræber dig. Shit. Kan jeg synes det? Alfinio. Assino cascana da balgana. Chiminava dana. Okay. Okay, parkour skits. Okay. Okay, easy. Jeg har 2 diamantrustninger. Jeg vil bruge en af dem i dag. Jeg skal også have en chance på det. Hvor er det I får? Sådan nogle der. I køber det helt sikkert her i shoppen. 10 dias. 250, 32, 800. Shit. Det koster 200 bare for det helt normalt 4000 for et OP. Og stærke 400, 200 for speed, det var så senere. Okay, den kommer senere. Og senere. 600, 320 koster den. Jeg sælger et par dias nu. Ja. Så synes jeg bare med. Nå, hvor meget var det man kunne få for 100? Eller ved jeg ikke. For 32 der kunne få 800 kroner for. Men jeg som der ikke kender serveren. I kender nu, den hedder DDP. Jeg ved ikke hvordan man gør sådan noget. Ja, ikke spørg mig. Så køber vi lige slab. Okay. Enchanted Brothers. En gang til slab. Okay, cirka. Jeg plejer på høj købe. Ej, jeg ikke. Så jeg kan ikke købe. Okay. Ja, sådan det nok, vil jeg sige.
Men hvor skal jeg enchante henne? Det ved jeg ikke. Det er bare sådan, man gør det. Så vil det blive farligt. Slap Lefula. Det er da godt at stå lige her for at mennesker. Mistede på et tidspunkt deres mikropyrosning. Nej, hvad skal gå ud af det her. Det er jo dumt. Og jeg har slet ikke Lefula. Jeg vil gerne så gerne have det. Nå, men nu skal vi enchanter. Okay. Okay, lort. Kan man ikke det? Vent. Lars protection. I can kun subtle water enchants unbreaking. Dark protection 2. Protection 2. User joined your channel. User left your channel. Danke. Hvad fanden var det for en spasser? Siger jeg bare lige. Han siger bare, hvis hæslæft du sidder. Du er grimt, men tak for det. Du har lige ladet dig set mig før. Ærgerligt. Den sav. Ej. Ved ikke helt. Det er fordi jeg er i TS, hvis I ved hvad det er, eller andet, ja. Skype på noget. Jeg ved godt, det er meget dumt at enchante det her. Hallo. Enchanter. Ved I godt gå? Snappy. Det er godt, altså. Blast protection og self-function. Godt noget andet. Protection, yay! Og så mangler bare lige svært knockback. Det bedste enchantment. Siger jeg bare. Knockback. Okay, så jeg vil komme sjovt lidt. Og jeg kigger væk. Altså, I kan ikke se, hvad det er. Jeg kunne ikke se, hvad det var. Ej, Smils 2. Hvad fanden kan jeg bruge det til? Sharpness 2. 13 level. Den er købt. Man dør. Når man dør, mister man... Ja, der mister man alle sådan ting. Jeg ved ikke, mister man også en hel level. Det må jeg skrive, men jeg gør det bare. Nej, kan jeg prøve det? Jeg prøver bare. Bare lige sådan en smakkertasch, mand. Det her er sløs, det her vi fisk. Men den er
Nej. Må jeg også godt få en? Så du sidder. Kom nu. Okay. Ja, virker ikke. Mega uven. Hey, du har partikler. Please. Kom nu, du regner med nok. Ej, han er jo sådan en noob der. Den har sgu ikke god en chance i det her heller. Jeg tror, du kan snyde mig. Skal vi ikke bare sige, kom nu bare lige en gang. Og så nakker jeg dig derude. Efter vi har team. Ahaha. Har set det, stemmer heller ikke. Hahaha. Det har vi hørt. Kom nu. Team. Eller ej. Nå jo. Team. Og... okay. Det her hele fish. Ja. Tænker nok, hvad er det for en video, som synger hele tiden. Ja. Det kan være mig sådan. Vidste jeg også er en YouTuber? Yndlings-YouTuber? Nej, det vidste jeg ikke. Gæt, hvor tror jeg er? Nede under der ham der et eller andet. Jeg hedder Easy Killer. Nu kan I bare stoppe videoen på et tidspunkt også, så kan I se Easy Killer. Så det er nok lang tid siden jeg uploadede en video, men det var der også en grund til, som jeg helst ikke kunne sige. Og jeg vil vide, at jeg er noob, fordi jeg tror, jeg er ikke noob til PvP, men jeg tror bare ikke at tage mit OP ting lidt til mig. Abstaubing, nej, tag den. Du er god på PvP, men du er ikke bedre end mig. Det siger jeg da bare. Jeg havde allerede 2. Der er nogle jump. Eller der er nogle jumps, som man ikke klarer. Shit, jeg skal nå stoppe ham. Shit. Shit. Han må ikke komme op, nej. Okay, helt. Nej, det det. Skal jeg også have sådan fået op her. Der. Okay, vi har en deroppe. Watch out. Hittede hun faktisk. Undskyld mig, men der er ikke lyd på. Sorry. Det der er fish. Det der er fish. Mig. Man mister altid det XP. Det er først 100 endnu. Shit, kom on. No scope. Bye videre. Okay. Jeg vil sige tak for at I gad at se med, og der bliver måske noget Prison. Jeg ved det ikke helt, at mange YouTubere spiller Prison. Og der er en YouTuber, som jeg synes, der har en rigtig god intro. Han har bare sådan en som intro. Ja, tak fordi I så med. Så smid en like. Og så ciao.